Hey Snap! Sommeren den er over os, men det betyder bestemt ikke, at vi holder ferie her på SoMe-teamet. Og i dag der er vi til udstilling her på Thyholm, hvor der vil være kunstudstilling i de her gamle bunker. De gamle Riegelbau 411 bunker. Så følg med! Pas pengene. Den tanke, at det var et stærkt projekt om, som kunstnerisk udtryk, som løftede hele området her. Så er kunstudstillingen officielt åbent, og jeg vil prøve at gå ind i en af de her fem bunkere, der er, og se, hvordan det er hernede. Det er sådan lidt specielt at gå herinde. Man kan godt blive lidt halvparanoid med den historie, der har været her. Jeg har fået lov til at snakke med Kim Grønborg, og det er ham, som har lavet alt kunsten nede i de fem bunker. What Lost Elements Can Be Used For er et stedspecifikt video- og lydværk i bunkerne ved Riegelbau 411. Værket er en digital collage, baseret på foto- og lydoptagelser lavet i hele området omkring Riegelbau og på Thyholm. Grundmaterialet er digitalt skilt ad og samlet til nye destillater, som er et billede af området. Det er sådan lidt mærkeligt at tænke på, at der er foregået verdenshistorie herinde, og at for 70 år siden, der boede der folk herinde, og nu er det pludselig et museum. Vi vil gerne takke af her fra bunkerne på Thyholm, og også komme med en kæmpe opfordring til, at I skal komme herop. Det er mega fedt. Udstillingen den varer indtil den 30. august. I kan læse meget mere om udstillingen på linket her i snappen. Det bliver altså til topkarakter 6 hjerter ud af 6 mulige til kunstudstillingen Riegelbau 411 her på Thyholm. Ja, det er rigtig godt. Vi ses. Hej hej.